Bentner. Bentner over for Olsson. Stadigvæk Niklas Bentner. Glimmer en afslutning og god reaktion også fra Johan Wieland. Samtidig har vi Simling liggende. Men en god aktion her, og det her, det er jo sådan, der forespil. Udfordre og afslutte. Det var lige det, vi sad og efterlyste. Og nedbillederne her, så kan vi så lige præsentere den nye landsholdstrøje, som vi kan se det. Debut i aften. Nicky Simling. Smuk spillet. Lars Jakobsen. Og hvad er derinde, der er med muligheden for Bentner. Og 1-0 til Danmark. Niklas Bentner, godt arbejde i højresiden. Lars Jakobsen med et godt dybdeløb og en perfekt aflevering. Så er der hård kamp inde i det centrale af feltet, hvor Daniel Akker tager slagsmålet. Og Bentner tager scoringen. Landskampmål nummer 16 for Niklas Bentner. 2 mod Norge, 1 mod Portugal og nu 1 mod Sverige. Inden for de seneste 4 kampe. Og det er godt løftet og godt presset, og det er koldt sparket ind. Det der allerbedste det angreb, det er, at det starter med Kvists indlæg, og så det genpres danskerne sætter i her, og Lars Jakobsen til baglinjen med et højt indlæg. Akker er stadigvæk med fremme, og så er Bentner spillet i hæmmerige, og han kan med en kølig inderside gøre det til 1-0. Helmander. Kjellstrøm ud til Zlatan. Og hvad så derinde? Det er godt spil af svenskerne. Stolpen med danskerne. Bentner. Udfordrer Lustig. Stadigvæk Bentner på bolden med to mand. Det er godt, det der. Bentner, så er der straffe. Nej, nej, nej. Han får en advarsel. Altså, jeg ved ikke, hvilke regel på de har oppe i Norge, men jeg kan da se, at den svenske spiller sparker ham over skinbenet. Falder godt nok lige en anelse senere, men... Så falder det stort, men benet bliver der taget på ham. Det kan overhovedet ikke diskuteres. Susende afslutning fra Zlatan Ibrahimovic. Ja, hvis vi får lov at se den igen, det gør vi nu. Lidt sløset aflevering her. Prøv så at se Zlatan Ibrahimovic. Store mand. Små hurtige. Hvor hurtige hans fødder er, og hvor hurtige hans aftræk er. Nu stiger bolden for ham, men ellers så pisker den ind i det lange hjørne. Men det er også svært lige at komme ind. Hey! Godt, Thomas Sørensen. Stor redning. Afslutningen var faktisk noget nær perfekt fra Wilhelmsson. Og det, jeg skulle til at sige, det var det, at Okora, han skal altså ind og placere sig lige pludselig i forhold til holdkammeraterne. Kommer helt ny, spritny ind. Og så hold tempoet. Så er det faktisk noget, der ser rigtig godt ud, det der. Muligheden for Krondeli. Lars Jakobsen er med ham. Krondeli scorer. Sådan der. Godt kontraspil af danskerne. Det gik lynende stærkt lige pludselig. Efter lidt tilfældighed ned fra Okora, ja, så gik det altså tjep. Og godt gennemløb også af Lars Jakobsen, der får reddet en svensker med sig. Så der bliver plads til Krondeli. Danmark på 2-0. Krondeli, målscoreren, som han også var det i kampen mod Portugal. Danskerne overvejer en indskiftning af Christian Poulsen i stedet for Simling. Men altså, prøv at se, hvor hurtigt det går her. Lars Jakobsen godt med. Og Krondeli med sit fjerde landskampsmål. Og her ser vi en bevægelighed på det danske hold, som er en fornøjelse. Den bevægelighed, som svenskerne ikke har formået at skabe, og derfor heller ikke har kunnet bringe det danske forsvar tilsvarende fuldstændig på glatis, som det sker her. Glimrende mål. Og slut på landskamp nummer 102 mellem Danmark og Sverige. Dansk sejr på 2-0. Yeah.